I dag skal det handle om idiomer. Jeg blev jo inspireret af mit kursus og min bog, som hedder Idioms for Idiots. Og jeg tænkte, vi kan starte med en lille Kahoot-quiz. Ja, faktisk har jeg ikke læst din bog, idiomer. Okay, ja, det er fint. Så får du... Ja, men så får du læst lidt i dag, fordi vi skal læse lidt sammen, faktisk. Men vi skal først bare starte med en lille Kahoot. Så hvis du tager din telefon frem, og så får I en PIN-kode, og koden hedder 796 1531. Let's go. Okay, hvad er det? Kahoot. Og vi skal bare kigge på 5 eksempler, 5 forskellige idiomer. Okay. Jeg læser ikke. Venter på spillere. Waiting for players. Sådan, Catherine. Ja, jeg er klar. Perfekt. Så kører vi. Here we go. Tre, to, en. Spørgsmål nummer 1. Hvad betyder at have det som fisk i vandet? At drukne og føle sig godt tilpas og føle sig snydt og være våget. Der er faktisk en stavefejl i nummer 3. Det skal hedde snydt. Snydt, ikke synd. Hvad betyder synd? Det er en fejl. Det skal være snydt. Snydt, okay. Ja, jeg skriver i chatten. Tilpas. Også tilpas, hvad betyder det? Tilpas, when you feel comfortable. Godt. Ja, når du har det godt. Det er selvfølgelig det rigtige svar. Ja, det er det rigtige svar. Det er ligesom, du har det godt, du føler dig godt tilpas. Det betyder, at du trives. Du trives. Ja. Jeg tror, vi ser også det samme på engelsk måske. Like a fish in water. No, in English, usually you say the opposite, actually, like a fish out of water. When you feel like you're out of place. Like, what's going on here? I feel a bit out of my depth. En fisk ud af vandet. Men på den så har vi... En portugisisk, vi siger det. Det er på mål. Okay. Yeah, okay. So det er faktisk omvendt, kan man sige. So it's actually the opposite, you might say, in this case. Ja. Okay. Perfekt. Næste. Nummer 2. Hvad betyder at sluge kamelen? At acceptere noget, som man ikke har lyst til at acceptere. Og spise godt. Og spise stærk mad. Og løbe en risiko. Det er mange fejl i dag. Det skal være mad, ikke mad. Jeg skriver det her, så jeg kan rette bagefter. Og sluge kamelen. Det hedder faktisk at acceptere noget, som man ikke har lyst til at acceptere. Okay. Ja. Så skal du sluge kamelen. Giver det mening? Slug, jeg ikke forstår. Sluge, to swallow. Slug, okay. You can imagine like when you have to swallow your pride, you know, when you just don't want to accept something, but well, you just got to give it up. Swallow. In Danish, the camel. Yeah. Bit weird. Nummer 3. Hvad betyder at sove som en sten? At sove over sig, at sove lidt, at sove dybt og langt, og være vågen hele natten. Så har vi Homer her. Jeg tror han tit sover som en sten. Selvfølgelig at sove dybt og langt. Jeg tror på engelsk normalt vi siger a log. Siger vi det som træ? Slept like a log. Man kan også sige her i Canada, man kan sige to sleep like a stone.
Yeah, still like a stone, still like a rock, still like a baby. However you want to say it. Nummer 4. Hvad betyder at være en haj til noget? At være dårlig til noget? At være rigtig dygtig til noget? At være direkt og stødende? At være god til at snyde? Sådan, ja, det betyder, at du er ret god til det. Hvis du er en haj til det. Dygtig, ja. Det betyder bare, at du er god til det. Du har nogle færdigheder. Og sidste eksempel, det bliver nummer 5. Hvad betyder at slå 2 fluer med et smæk? Og tvinge nogen til noget? Og tage en svær beslutning? Og lave 2 ting samtidigt? Og dræbe dyr? Det er faktisk at lave 2 ting samtidigt. Okay. Det kunne måske også være at dræbe dyr, fordi hvis du slår 2 fluer, så dræber du dem. Ikke det mest veganske udtryk i det danske sprog. Men ja, altså på engelsk, så er det normalt fugle, ikke også? 2 fugle med en sten, det siger man på engelsk, right? 2 birds, 1 stone. På dansk er det 2 fluer, 1 smack. Perfekt, det var det. Så kan vi vende tilbage til vores dokument. Jeg gendeler min skærm. Og så kan vi bruge disse 5 idiomer som inspiration til at snakke lidt sammen. Og nu hvor det bare er os 3, så kan I bare gøre det sammen. Så jeg har nogle billeder, som er relateret til disse idiomer, og lidt inspiration til en samtale. Så vi har for eksempel, hvornår er du som fisk i vandet? Når jeg, og så fordyber du så meget som du kan. Hvornår skulle du sidst sluge kamelen? When did you last have to swallow the camel? Da jeg, den her ting. Hvad er du en haj til? Jeg er en haj til. Hvornår har du sidst sovet som en sten? Det gjorde jeg i nat sidste uge i torsdags, for eksempel. Og hvorfor slår du 2 fluer med et smæk? Det skal faktisk være, hvornår? Hvornår slår du 2 fluer med et smæk? Når jeg, den her ting og den her ting. Så jeg ved ikke, om det giver mening, at jeg sætter jer i et breakout room. Måske kan jeg bare sidde med og hygge mig lidt, men hvis I hellere vil have sådan lidt privat, så kan I også gøre det. Hvad synes I? Vi kan prøve her. Vi kan gå her. Fedt. Det er okay. Lad os bare gøre det sådan. Så lad os bare starte med de første. Så der er ikke nogen regler, no rules, just sort of a free sort of conversation for 5 or 10 minutes or so, and I will like take some notes or give you feedback. We can all talk together, to be fair. Vi kan snakke sammen med 3. Så jeg kan starte. For eksempel, Catherine, hvad synes du? Hvornår er du som fisk i vandet? Faktisk er jeg som fisk i vandet, når jeg arbejder på min computer. Okay, sådan. Hvad laver du normalt på din computer, når du arbejder? En masse forskellige ting, fordi jeg arbejder frivilligt for 3 miljøorganisationer. Og de meste af de andre mennesker, som arbejder for dem, er ikke godt på computeren. Så når de har brug for noget
på computer, det er altid mig, som gør det. Okay. Det er som om, du føler dig selvsikker Ja, i forhold til det teknologiske på computeren. ja, det er lidt fordi mange af disse mennesker er gamle mennesker som mig, men jeg arbejder i mange år for en højteknologisk firma, så Okay. ja, så Jeg skriver til dig, når jeg har problemer, fordi jeg sidder altid med min computer også, men nogle gange, så går det ikke så godt. Jeg synes, det kan være frustrerende nogle gange med teknologi. ja. Men Pedro, har du det på samme måde? Er du også som fisk i vandet, når du bruger computeren? As soon as jeg samtidig føler, og så liksom Catherine, ind på mit arbejde. Og når jeg en nyt udfordringer på mit arbejde, jeg føler selvsikker for mig selv. Minself. Ja. Når mener du, når der kommer en ny udfordring, at du føler dig jeg føler glad, og det giver mig ansvar for mig. Ansvar. Responsibility. Ansvar, ja. Responsibility. Så det må være, fordi du er en hej til dit arbejde. Måske, ja. Hvis du er selvsikker, du har udfordringer, du må en hej til det simpelthen. Ja. Så måske kan I nu snakke om det. Hvad er I hej til? Er det nogle andre ting, som I er gode til, synes I? Også, jeg kan godt lide spille idræt. Mange slags idræt. Eller sport, for eksempel tennis, fodbold. Sådan. Også basket. Fodbold, basketball. Basketball. Man bruger faktisk bare det engelske normalt, når man siger basketball. Det er bare med en lidt dansk accent, måske. Okay. Men fodbold, der siger man bold i stedet for. Fodbold. Okay. Fodbold, ja. Sådan. Og Catherine, hvad er du en hej til, synes du? Jeg er en hej til at sy, at strikke, at lave mad, at strikke, lave mad. Og hvad sagde du? At sy hedder det, undskyld, uden ære. Det hedder at sy. Sy. Ja. Og også at skrive. Jeg er godt at skrive. Sådan. Der vil man sige, jeg er god til at skrive. God til at skrive. Et fast udtryk, fixed expression, always god til at bestemme. Good till without the T. Likewise, it would be jeg er dårlig til. Then whatever it is. Jeg synes også, jeg er god til at køre bil. Sådan. God til at køre bil. Yeah. Det er vigtigt. Måske kan du komme til Argentina og så hjælpe de argentinske mennesker med at køre bil, fordi det er ikke god til det. De smadrer deres biler hele tiden. Jeg tror, hver 1 i 5 biler, de har buler, og det er ikke godt. Okay. Ja. Lidt farligt på vejen i Argentina. Men det er også fordi, at de har den her ting, hvor de bliver lidt skøre,
Lige så snart de hopper ind i bilen, så er det kør. Det er ikke sådan i Danmark eller i England. Det er meget afslappet i forhold til det. Lad os tage en anden. At sluge kamelen. Ja, det er lidt svært måske, men hvornår skulle du i sidst sluge kamelen? Kan du tænke på en situation? Jeg husker en ny situation. Jeg snakkede med min veninde, fordi jeg var fødselsdag. Jeg havde fødselsdag. Jeg havde fødselsdag. Jeg havde fødselsdag på søndag. Okay. Jeg snakker med min veninde. En veninde sagde til mig, du kan huske, hvis du kom tilbage til Portugal, du skal ringe til mig, fordi sidste gang jeg ikke ringe til den, til Nina. Så han var kedelig, and he sagde til mig, hvorfor de sidste gang ikke sagde nogen, ingenting. Ja. Du forstår, Amine? Jeg forstår indtil nu, du siger, din veninde, hun vil have, at du ringer til hende, når du rejser. Ja. Og sidste gang, det gjorde du ikke. Ja, det gør du ikke, ja. Og hun spurgte dig, hvorfor har du ikke ringet til mig sidste gang? Og hvad sagde du så? Ja, det vil jeg ikke. Hvorfor jeg er travlt. Måske jeg er travlt, og jeg ikke husker min veninde. Min ven, ja. Ja. Jeg glemmer min ven. Okay. En jeg sagde til mig, jeg føler lidt sur. Måske jeg kan svare på hende. Jeg kan svare til hende. Hvorfor jeg ikke ringe til hende. Ser du, at du skal prøve at fortælle hende, eller? Jeg ikke forstår. Undskyld. Ser du, at du ikke kunne... Jeg skal ringe til hende. Du skal, ja. Jeg skal, for næste gang, jeg skal ringe til hende. Okay, ja. Ja, og så, hvorfor tænkte du på den historie, da du fik denne idiom at sluge kamelen? Synes du, at jeg føler dem det sidste gang, fordi en små måler mig i supermarked. Men så jeg er i supermarked, og jeg er i Portugal, men gerne more hand. In a small. And small. More. Det er lidt som om, du blev taget på fersk gerning, og det betyder taken caught red-handed. Yeah. Du blev taget på fersk gerning. You were caught red-handed, kind of. Yeah.
Ja. Og det er lidt som om, det kan du ikke lide. Det er ikke en god følelse, når nogen siger, hey, hvorfor har du ikke ringet? Eller når du støder ind i nogen i supermarkedet. Det er en ubehagelig situation. Ja. Og på den måde, så kan man måske bruge den idé om, jeg skulle sluge kamelen og acceptere situationen, som det var. Du kunne ikke bare løbe væk, for eksempel. Nej, der er hendes mor, shit, og så løb. Du skal bare, fuck, okay, jeg skal bare sluge kamelen, og så snakke med hende. Forstår du? Ja. Giver det mening? Jeg skal tænke om det. Ja, du skal tænke på, men tænke på hvad? Jeg skal tænke på hvad? Nå, hvad skal du tænke på? Spørger jeg. Andre situationer. Okay. Sådan. Perfekt. Ja. Catherine, hvad siger du så? Kan du huske en situation, hvor du skulle sluge kamelen? Når jeg går til tandlægen. Okay. Og det er fordi, du ikke har lyst til at tage derhen? Ja, jeg hader at gå til tandlægen. Jeg er lidt bange for, at de vil give mig ondt. Selvfølgelig. Han vil gøre dig ondt. Ja. Ja, det er normalt. Jeg har tænkt på en anden idiom, som hedder at bide de såre æbler. At bide i de såre æbler, undskyld. Har I hørt det? Jeg har ikke hørt det, men det giver mening. Ja, så det er måske endnu bedre til det, som du beskriver, Catherine, fordi det er som om, du skal gøre noget specifikt, som du ikke har lyst til at gøre. Forstår du? Det er næsten en pligt, som du har, like an obligation that you have, and you don't really want to do it, but you know you've got to do it, so you've got to bite the sour apple and just do it. Du skal bide et så æble op, så bare gøre det. So these two expressions seem to overlap a little bit, because this one, biting the apple, is more like you've got to do something that you just don't want to do, whereas the other one is like when you just find yourself in a situation that you don't want to be in, and now you've just got to accept that situation. So one is sort of anticipating the situation coming, and the other one, you're already in that situation, you just got to accept it. Nu skal du bare sluge det. Så hvilken af de to udtryk er du finder dig allerede i den situation? Det er, når du skal sluge kamelen. Okay. Ja. Okay, så en bedre eksempel for mig at sluge kamelen var en gang, at jeg gik til tandlægen. Han sagde, du har en dårlig tand. Jeg må trække det ud. Trækker det ud. Ja, så jeg vil gøre det lige nu. Jeg tror, det vil være bedre for mig, hvis jeg kunne hæve lidt til for at forbedre mig. For det. Men han sagde, jeg gør det nu. Så det er som om, nu er du i den situation, og tænker bare, nej, jeg har ikke forberedt mig på, at jeg skulle have en tand ud, eller få en tand ud. Men, okay. Nu skal jeg bare sluge kamelen, og så, gør det bare. Ja, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, nej. Lad os tage et sidste eksempel, og måske kunne det være stilen her. Jeg kan sige, at jeg i nat, faktisk,
sov lidt som en sten. Jeg tror, det er fordi, at før jeg tog faktisk til en yre i aftes. Det betyder, at jeg kan practice med bandet. Så vi spillede musik. Og vi fik et par øl. Og da jeg kom hjem, der fik jeg et glas champagne, faktisk. Så jeg sov rigtig godt. Jeg havde tænkt mig at stå op klokken 5:30. I wanted to get up at 5:30 to start working. Didn't happen. Klokken 8 stod jeg op. Sådan, nej. Men jeg har sovet godt. Så hvad med jer? Hvornår har I sidst sovet som en sten? Faktisk, jeg vågnede op klokken 5. Okay, det var tidligt. Men jeg sover. Jeg skal sove. Og jeg sover omkring klokken 9. Okay. Gik også tidligt i seng. Ja. Jeg synes, at jeg kan godt lide at sove meget. Ja. Så jeg sover lang hul. Uldnat. Jeg sover uldnat. Hvad mener du? Hele natten? Hele nat. Fordi måske jeg kan sove hele nat. Det er godt. Men jeg har lyst til sove mere senere. Men jeg kan ikke, fordi min øjne starter slut. Aha. Er det lukker? Lukket. Ja. Du siger, du havde lyst til at forblive vågen lidt senere, men du blev meget træt, og dine øjne begyndte at lukke. Jeg kan ikke. Det forstår jeg godt. Men jeg så rigtig meget. Ja. Perfekt. Så er du frisk. Ja. Hvad siger du, Catherine? Sidste gang, at jeg sovet som en sten. Sidste gang jeg sov som en sten. Ja, det var måske mandag aften. Ja. Jeg sover ikke så godt normalt. Okay. Jeg elsker at arbejde om natten. Natteravn. Præcis. Ja, præcis. Night Raven. Det er ikke så godt for mig, fordi jeg er lidt for spændende nogle gange for at kunne sove godt efter. Jeg har arbejdet til klokken 2, klokken 3. Jeg prøver at stoppe at arbejde lidt tidligere. Det er bedre for mig. Jeg sover bedre. Selvfølgelig. Ja, men det er så roligt om natten. Du kan arbejde uden det er ikke opkaldt på telefon. Det er ikke mail. Vi kan se uden afbrydelse. Ja, præcis. Ja. Afbrydelser. Without interruptions, eller forstyrrelser. Okay. Ja. Ja. Interruptions, disturbances. Ja. Ja. Forstår jeg godt. Perfekt. Jamen, du må bare prøve. Jeg er også lidt som dig. Jeg kan godt lide at arbejde om natten, men
Jeg tror, jeg har fået en ny rutine nu, hvor jeg prøver at stoppe, bare for at jeg kan lave noget andet om aftenen. For at jeg kan læse, eller se en film, eller en tv-serie, eller gøre noget andet. Men igen, i aftes, jeg tror, jeg arbejdede lidt, da jeg kom hjem, indtil klokken 10, måske 10:30, og så stoppede jeg og satte noget på Netflix. Men jeg faldt hurtigt i søvn, ligesom Pedro siger, jeg sad og så det tv, men mine øjne, det var sådan, så det er normalt. Nå, så lad os lave et lille recap her. Nu har jeg skrevet disse idiomer i emojis. Så, det første, kan I huske? Hvad hedder det? Ja. Du er som en fisk i vandet. Og have det. At have det. Som fisk i vandet. Måske kunne man have det som en fisk, have det som fisk i vandet. Ja, det er fint. Næste. At sluge kamelen. At sluge kamelen. Ups, ikke malinen. Perfekt. Yeah. So sluge in any context is to swallow. You often talk about it in Danish when you've got to accept something. You can also just say, at sluge det, to swallow it, which just means accept it. You just got to swallow it. Den skal du bare sluge. Right? That thing, you just got to swallow it. Just let it go. Drop det. Drop det. Og så selvfølgelig at sove som en sten. Næste. Små. Hvad sagde du, Catherine? At slå to fluer med en smæk. Næsten, ja. Så to fluer med et smæk. Ups. 2 fluer med et smæk. Og de sidste, eller den sidste faktisk. Hæve. Hey. At være som hey. Og være en hey. Næsten, ja. Og være en hej til noget. Hej. Og være en hej til noget. Yeah. So this word hi, you pronounce it almost the same as the word hi when you say hello. The difference is this one has the glottal stop. So hi and hi. You could hear the hi there in the throat. Which say it again. Say it again. Glottal stop. Hi. Hi and hi. Jeg kan ikke høre det, men hi. If I do it really slowly, it's like you have that like a little hiccup, a hiccup sound. In hi and hi. Hi. Yeah. You can always go to the dictionary or net.dk and compare the two. It's a really nice exercise when you find two words like this to open the dictionary, open both of them, and they will have it. And in the dictionary, the glottal stop is, how can I say, marked with a little question mark symbol. It's not exactly a question mark, but it's kind of a little question mark looking symbol. I think we've looked at it before, Catherine. But that's how you know that it's there, basically. Does this word have glottal stop or not? Perfekt. Så har vi lidt lytning, og jeg har taget min historie med fra bogen Idioms for Idiots, og jeg har skrevet nogle spørgsmål. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5 spørgsmål. Hvad voksede i mandens have, og hvordan? Hvad kan man gøre, hvis man bare tror på sig selv? Hvornår stod manden op, eller hvad til, kunne det også være? Fik træet normale blade, og hvad er historien i en nøddeskal? Okay. Kan I forstå spørgsmålene? Jeg ved godt, det er lidt sådan ude af kontekst, men... Hvad kan man gøre, hvis man bare tror på sig selv? Hvornår stod manden op? Træet normale blade.
Yeah, yeah. Nøddeskal. This is also an idiom, right? To the story in a nutshell. And you will hear not me, but you will hear in the story, the story in a nutshell, and try to summarize what the story is. So I can just make a quick translation, just so we're sure we don't miss anything. So, what grew in the man's garden, and how? What can you do when you just believe in yourself? When did the man stand up? When did he get up? Sorry, from bed. When did he get up? Did the tree get normal leaves? And what is the story in a nutshell? Cool. So you can try to remember these. I can maybe put them into the chat box, because I'm going to reshare my screen so we can listen to the audio. Det gør jeg nu. Og ja, det er bare en historie, som vi kan høre. Den varer måske 2-3 minutter. Og så bagefter kan vi snakke om det. Kan I se min skærm igen nu? Ja, jeg kan se dig. Ja, det ser ja. Det er Din billeder af dig. Billeder. Perfekt. Ja. Så spiller jeg bare videoen. Here we go. Pengetræet. Nogen mener, at jeg er en heldig kartoffel. Det var i hvert fald det, min ven sagde, da jeg for første gang fortalte denne historie. Jo, sagde du, her den anden dag skete der noget meget underligt. Eller vidunderligt. De siger, at penge ikke vokser på træerne, men der tager de helt fejl. Tro mig, når jeg siger, at det godt kan lade sig gøre. At man sagtens kan flytte bjerge, hvis man bare tror på sig selv. Nå, her får du historien. Jeg stod op, før fanden fik sko på og gik ud i haven. Det gør jeg hver eneste morgen. Jeg havde sovet som en sten og følte mig frisk. Solen skinnede og fuglene kvidrede, men det var lidt koldt. Ikke hundekoldt, men stadig koldt. Luften var dejlig frisk, men de blæste. Så jeg stod ude i haven og spiste mit morgenbrød. Det blæste op. Det blæste faktisk en hel pelikan, og derfor tabte jeg brødet. Jeg kiggede ned og bemærkede, at frøerne begyndte at synke ned i jorden. Det er noget mærkeligt noget, tænkte jeg for mig selv. Jeg kunne næsten ikke tro mine egne øjne. Jeg kastede mig på knæ for at kigge nærmere på de forsvindende frø, men faldt fuldstændig om, da en plante voksede lynhurtigt op af jorden. Den vredlede op imod himlen, op og forvandlede sig til et kæmpestort træ. Der må være ugler i mosen, tænkte jeg. I toppen voksede grene frem, dernæst blade, men træet fik ikke normale blade. Nej, det fik nemlig 100 kronsedler. Jeg kunne ikke få armene ned. Jeg dansede og løb rundt som en gal. Ville du ikke også gøre det? Siden da er mit træ blevet til en af verdens mest berømte seværdigheder. Folk rejser tusindvis kilometer for at se det. De tager billeder, optager videoer og spørger altid, om de må klatre op i toppen. Det må de selvfølgelig ikke. De vil alle sammen have, at jeg deler kagen. Men det kan de godt glemme. Træet er midt og kun midt. Før havde jeg ikke en rød reje, men nu har jeg penge som skidt. Ja, jeg fik virkelig en appelsin i turbanen. Det kan man godt se. Livet er godt. Jeg er taknemmelig. Og jeg er helt oppe i skyerne. Det er mit skønne træ også. Nå, men historien i en nøddeskal. Jeg blev stinkende rig ved et mærkeligt lykketræf. Nu skal du ikke være misundelig på mig. Det samme kunne godt ske for dig en dag. Måske.
Sådan, slut. Hvor meget kunne I forstå? Jeg kunne forstå Lidt. Lidt. omkring en halvdel. En halvdel. Sådan, Ja. det var meget. Lad os se, om vi kan svare på spørgsmålene. Jeg gendeler min skærm. Nu kommer det. Spørgsmål nummer 1. Hvad voksede i mandens have, og hvordan? En kæmpestor træ. Præcis. Kæmpestort træ. Ja, et kæmpestort træ. Og hvordan det? Lopper, måske. Lopper. Kæmpestort træ. Lopper. Hvad sagde du? At Lopper. løbe? Lopper. Lykke, you mean like luck? No, nej. Løber, run. To run? I love the love. Men hvad svarer du på her? Er det spørgsmål nummer 2, du svarer på? Hvad skal man sige? Jeg forstår spørgsmål vel voksne i medens away og hvordan. Og hvordan, ja, præcis. Ja. How did this huge tree grow in his garden? Hvordan? Pludselig. Det var pludseligt, ja. Det var lidt ud af det blå, kan man sige. Out of the blue. Ja. Men der skete noget specifikt. Something specific happened to make it grow. Jeg kunne ikke forstå det. Nej, okay. Han stod ude i haven og spiste brød, og det var nogle frø på hans brød, som synkede ned i jorden. Han tabte brødet på jorden. Og bagefter så kan vi læse teksten også. Men det var sådan set det. Hvad kan man gøre, hvis man bare tror på sig selv? Fik I det? Det var lidt svært måske. Nej. Jeg ved ikke. Nej. Det kan vi tage bagefter, når vi læser det så. Ja. Hvornår stod manden op? Hvad med det? Jeg kan huske, at han stod op, men jeg kan ikke huske, hvorfor. Nej. Hvornår? Ja. Jeg husker luder solen skinne for frisk luft. Men ja, det var jeg husker luder sove som sten. At sove liksom sten. Men han stod op meget, meget tidligt, og der er en idiom, som hedder at stå op, før fanden får sko på. So a really weird expression means to get up before the devil puts on his shoes, which just means to wake up really early. So yesterday you said, was it today, Pedro, you woke up at 5? Du stod op, før fanden fik sko på. Okay. Ja. Og næste, fik træet normale blade? Ikke alle. Det var tre blade, de var forskellige, jeg tror, men det var blade, det var penge. Ja, nemlig, selvfølgelig. Han sagde, at det var 100 kronesedler. Sedler. Sedler is the notes. Okay. And sedler is a note. So his tree didn't get normal leaves. Det fik 100 kronesedler. Så hvad var historien i en nøddeskal? Fik I noget i forhold til det? Det var selvfølgelig meget avanceret, fordi det var mange udtryk og forskellige ord. Men kunne I forstå noget? Did you get anything? Jeg tror, det var en mand, som har godt sovet og stået op og spist en frugt. Og
kastel noget på jorden. Et træ voksede op, et kæmpe stort træ voksede op, som har blad, det var penge. Ja. Og han sagde specifikt, at han blev stinkende rig. Ja. Ved et mærkeligt lykketræf. And we can look at the text now to see what it means. But manden blev meget heldig, kan vi også bare sige. He was very lucky. Meget heldig. Fordi han blev stinkende rig. Lad os læse lidt. Så her er historien. Og vi har de engelske med. Og så har jeg også skrevet de forskellige idiomer. Så jeg tænker, hvordan kunne vi gøre det? We can put it once. So maybe we can do it where one person reads down to an idiom, because not every line has an idiom in it. But for example, here there's 3 lines without, but then you can read the one with blue, and then you stop. So we can read, what is this idiom about? But I will start because there's just one line that starts. Nogen mener, at jeg er en heldig kartoffel. Some say I'm a lucky potato, which just is a funny way to say you're a lucky person. En heldig kartoffel, very Danish to be a potato. So, Catherine, du fortsætter. Det var i hvert fald. Det var i hvert fald det, min ven sagde, da jeg for første gang fortalte den historie. Ja, historie. Jo, ser du, der den anden, det skete, der noget meget underligt. Her den anden dag skete der noget meget underligt. So jo, ser du, so like, well, you see, the other day something weird happened. Eller vidunderligt, or incredible. Vidunderligt. De siger, at penge ikke vokser på træerne, men de havde fejl. So that will make sense, right? We say the same in English. Money doesn't grow on trees. Penge vokser ikke på træerne, but they're wrong. Pedro, din tur. Tro mig, når jeg siger, at det godt kan lade sig gå. Ja. At man sagt kan flytte bjergen, hvis man bare tror på sig selv. Sådan, at man sagtens kan flytte bjerge, hvis man bare tror på sig selv. So here we have the answer to one of our questions. What can you do if you just believe in yourself? Man kan flytte bjerge, which is to move mountains. I guess we also say it in English. It's like when you do this seemingly impossible, you achieve something that seems impossible. Ja. Nå, her får du historien. Jeg stod op, før fanden fik sko på, og gik ud i haven. This is what we were talking about. To get up super early before the devil gets on his shoes. Catherine, din tur. Det går jeg hver eneste morgen. Jeg har sol som en sten og føler mig frisk. Yeah, føler mig frisk. Frisk. We've had this one already. Solen skinnede. Pedro, your turn. Solen skinner og fuglene kvitrede. Men it's an awful word, I know, but you break it here. You have a soft D. So kvill. Men det var lidt koldt. Ja. Ikke unkoldt, men stadig koldt. Still koldt, yeah. Ikke hunderkoldt. So when it's really freezing, I guess it's not really an idiom as such, but I cannot ask people. Yeah, when it's extremely cold, you can say that. Så luften var dejligt frisk, men det blæste. Jeg stod ude i haven og spiste mit morgenbrød. Det blæste op. Det blæste faktisk en hel pelikan, og derfor tabte jeg brødet. So here's an expression I don't hear very often, but to blow half a pelican. It's very extreme. When it's extremely windy, you can say it. So windy that a pelican has been ripped in half. It's
It's a pretty violent expression. Catherine, så er det din tur. Jeg kiggede ned og bemærkede, at frøene begyndte at sinke ned i jorden. Mm. Det er noget mærkeligt noget, tænkte jeg for mig selv. Jeg kunne næsten ikke tro mine egne øjne. Nice, yeah. And it's not such an idiom, but the same as in English. Couldn't believe my eyes. Kunne ikke tro mine egne øjne. Sådan. Jeg kastede mig på knæ for at kigge nærmere på det forsvindende frø. Forsvindende. Yeah, frø. be careful also with the word knæ. Knæ. Mm. Sådan. Men faldt fuldstændig om, da en plant voksede lynhurtigt op af jorden. Yeah, jorden. Yeah, fuldstændig om. I completely fell over. Den plante voksede lynhurtigt op af jorden. Sådan. Den vrevlede. Den virvelede op imod himlen, op og forvandlede sig til en kæmpestor træ. Ja, træ. Mm. There's basically no difference in pronunciation between the tree and the number 3. Træ. Some might argue that there is, and they do sound very slightly different. But for example, it's one of those things again. If you check in the dictionary, they have exactly the same pronunciation written there, and if you listen to them both, you can't hear any difference. Yeah, liksom vær. Yeah. Again, there's some very slight differences in how you say them, but they're so close that you can't really hear it. See through your nose, musky. And again, sometimes it's a dialect thing also, because if you're from a certain part of Jutland, you might say tra, for example, instead of træ. Okay. I'm not sure exactly how they say tra. I think so, but they say differently in any case. But my reference is, of course, to Copenhagen. How you would say Copenhagen's would say træ, træer, 3 trees. Så der må være ugler i mosen, tænkte jeg. Har I hørt det før? Ugler i mosen? Hvad betyder det? There must be owls in the bog or in the swamp. It's a way of saying something's weird here. What's going on? Something is wrong. Der må være ugler i mosen. Så i toppen voksede grene frem. Dernæst blade. Men træet fik ikke normale blade. Nej. Det fik nemlig 100 kronesedler. Jeg kunne ikke få armene ned. I like this one. I couldn't put down my arms. When you're really excited, imagine doing this. Jeg kan ikke få armene ned. Jeg er så spændt. Catherine, værsgo. Jeg dansede og løb rundt som en gal. En gal. En gal. Vil du ikke også gøre det? Siden da er mit træ blevet til en af verdens mest berømte seværdigheder. It's a really nice word, because you can imagine the word worth or worthy. Something is det værd, it's worth doing. And in terms of værdi, that something is worth money-wise. So this word, when you talk about attractions in the city, the things that are worth seeing, they are the seværdigheder. Folk rejser tusindvis kilometer for at se det. De tager billeder, optager videoer og spørger altid, om de må klatre op i toppen. De må de selvfølgelig ikke. De vil alle sammen høre, at jeg deler kagen. Deal a kagen, to share the cake. They want a piece of the pie, you say in English.
It's usually referring to earnings, profits, money of some kind. If you want to share the cake, everybody wants a piece. And there's only one word, which was kilometer. Kilometer or whatever. It's one of these words that's so close to English, your brain sort of flips a little bit. But kilometer, siger man. Kilometer. Ja. Kilometer. Folk rejser tusindvis kilometer for at se det. Sådan, so they want a piece of the cake. Værsgo. Men det kan det godt glemme. Træet er mit og kun mit. Træet er mit og kun mit. På el jeg ikke en rullehaj, men nu er jeg bænk som skilt. Skit, yeah. Can you forstå det? Before I didn't have a red shrimp, but now I have money like shit. I don't know where this expression comes from, but basically when you're broke, you don't have any money. This is how you might say, you don't have a red shrimp. Jeg har ikke en rullehaj. It must be something to do with the color of the money at some point, I guess. And the opposite to that, when you're super rich, så har du penge som skidt. So you see here, to not own or to have a red shrimp, this means to be poor, short of money, whereas this means to have a lot of money. There are many ways to say rich. Somebody has rich. Somebody is rich, sorry. You can say, han har penge som skidt. Ja, jeg fik virkelig en appelsin i turbanen. Another funny one, which is another way to say lucky. Earlier we were lucky potato. But now if you get an orange in your turban, you're a lucky person. Jeg fik en appelsin i turbanen. Det kan man godt se. Livet er godt. Jeg er taknemmelig. Og jeg er helt oppe i skyerne. Det er mit skønne træ også. So, to be up in the clouds. I guess in English we say to be on cloud 9. In Danish you might be in 7th heaven. Something like that. When you're extremely happy. Så er du helt oppe i skyerne. Sådan, Catherine. No, men historien er i en nøddeskål. Sådan, en nøddeskal. En nøddeskal. Nøddeskal. You might as well finish here. Jeg blev stinkende rig ved en mærkelig lykketræf. Lykketræf. Ja. Nu skal du ikke være misundelig på mig. Det samme kunne godt ske for dig end det. Måske. Sådan, godt læst, ja. So this was our answer earlier to, hvad er historien i en nøddeskal? Det er, at manden blev stinkende rig ved et mærkeligt lykketræf. Et lykketræf is a stroke of luck. It was a weird stroke of luck, of course. Sådan, meget godt. Så det var kun en af historierne. Der er 2 historier mere i bogen. Og så er der en hel liste over for idiomer. Og på hjemmesiden, så er det også nogle quizzer, som man kan tage for at træne nogle flere af dem og huske dem. Så det kan I bare gøre. Så lad os tale lidt mere. Og så har vi en lille spil til sidst. Så jeg har taget nogle scenarier her til at inspirere jer. Så lidt rollespil. One of them could be travel plans. So your scenario is friends planning a road trip. And an idiom could be at tage røven på nogen, which is like to pull someone's leg, but almost to make a fool out of them. I guess in English we also say to take the piss out of, in a sense of you're fooling somebody. So I want you to try and just have a random sort of inspired conversation and see if you can get as many idioms as you like from the class today, but you could also use the one that I've used. And we can just choose one scenario. So another one could be unexpected visit, a surprise visit from a friend, at falde med døren ind i huset. And that means to fall with the door into someone's house, which is a way of saying to visit unannounced. You just sort of pop up. And the last one, a shopping spree. A group of friends are out shopping. At købe katten i sækken. You might have heard this one. When you buy the cat in the bag, it means you've bought something without knowing its true value or quality. Or again, maybe you've been fooled. You buy something, you get home,
and it breaks in 5 seconds. You've bought the cat in the bag. So out of those 3, you can agree on which one you would like to take. Which one do you think is inspiring? Travel plan. Travel plans? Ja, hvad siger du, Catherine? Ja. Er det okay? Ja, jeg er enig med dig. Sådan. Så I kan bare tale så meget som muligt, right? Just speak as much as possible. I will not stop you. Just let it flow. And when you sort of come to a natural end, we can stop. And I'll just make some notes and give you some feedback after. So, action. Let's go. Så tænker du, at du vil rejse, Pedro? Ja, jeg tænker, jeg skal rejse tilbage til Portugal, og tænker mig trække til Tyskland. Du kommer fra Portugal, ikke? Ja. Ja. Hvor er du nu? Undskyld? Hvor er du nu? Du er ikke i Portugal. Ja, jeg er i Ballerup. I Danmark. Okay, så du vil rejse til Portugal? Siden i år, jeg rejser ikke. Jeg har været i Danmark i år siden. Men jeg ikke rejser tilbage Portugal. Så hvis du rejser til Undskyld? Hvis du rejser til Portugal, vil du besøge familien der? Ja, jeg skal rejse til Portugal, når jeg er færdig min projekt, min arbejde. Har du en stor familie i Portugal? Nej, mine forældre er døde, men jeg står på i min by. Også jeg lillebror bor i Tyskland. Han arbejder der. Jeg håber ikke, at der er nogen i Portugal, som vil tage røven på dig. Kan du gentage, Liam? Selvfølgelig. Jeg håber ikke, at der er nogen i Portugal, som vil tage røven på dig. Hvad betyder tage røven? Det er vores idiom her, at tage røven på nogen. Okay. To play a joke on, to tease, or to make a fool out of somebody. Så tager du røven på dem. Ja. Så jeg siger, jeg håber ikke, at nogen tager røven på dig i Portugal. I hope nobody takes the piss out of you while you're in Portugal. I just wanted to get the idiom into the end. Yeah. We forgot about the idiom, but it doesn't matter because the important thing is you were speaking and using Danish. I took a few notes. I'm going to I'll write in the document. One thing was nej, hvis du vil sige noget andet, værsgo. Fortsæt. Yeah, okay. Fair enough. The first thing was the pronunciation of Portugal. In Danish, you say Portugal. Portugal. Okay. Again, it's not a big deal because it's almost the same in all languages, so you can't be misunderstood, right? But it's like one of those little tweaks you can make. Maybe Gel almost sounds a bit like me, I guess. An English-y, Gel, Portugal. There was one thing, Catherine, when you were asking questions, you had a tendency to say like, "Du kommer fra Portugal," again, and that was not completely wrong, but it would be better if you start with the verb and say
kommer du fra Portugal? Yeah. There was another one where you said, du skal rejse, sort of with a, you sort of go up at the end, and we do this a lot in English, right? Oh, you're going to travel, right? Yeah. But it sounds a bit odd in Danish. Really, you should always put the verb first. Say, skal du rejse? Yeah, basically that. Usually questions always try to start with the verb. And I know it's a natural thing that sometimes happens. And it didn't sound completely wrong when you said, you added ikke at the end. Du kommer fra Portugal, ikke? That's okay as well to say that. It's really that thing of the rising questions that's not so common to hear in Danish. Like, du skal rejse? I would never do that. I'll probably ask it still, skal du rejse? So maybe the tone goes up a little, but it's not the same exactly. Then there was Pedro, you said a couple of times like, undskyld. And I think that that's also okay, but basically what you're asking what you're asking is, hvad siger du? Eller hvad? Eller, there's actually 1,000 different ways to ask the same. Right, vel, you could also say, en gang til, like, come again, one more time. En gang til. You could also say, hvad sagde du? In the sort of past, what did you say? Hvad sagde du? You could also say, sort of like, I didn't get that. Det fik jeg ikke. Vel, det fik jeg ikke. Hvad sagde du? So I wouldn't say that undskyld question mark is wrong. Undskyld. But I feel like en gang til would be a better replacement, maybe. And then there's one thing with the times. You talked about the past. You were saying like you lived in Denmark for a year or something like that, and it was a little bit hard to get out. But basically, there's many ways to say it. But if you want to say, I moved here a year ago, I think this is on the website as well. I think on the preposition section. Go on. I come til Denmark. Et år siden. Yeah, the key word here that you're missing is the word for. Jeg kom til Danmark for et år siden. Yeah, and really it'd be even better to say, jeg flyttede, rather than jeg kom. Jeg flyttede til Danmark for et år siden. Jeg var i Danmark for et år siden. Denmark i et år. I et år, Catherine, yeah, exactly. That would be more correct. To say for a year, you say i et år. So you could say, jeg har været i Danmark. Danmark i et år. Because if you said, jeg var i Danmark for et år siden, that means I was in Denmark a year ago, but I'm not now. Or maybe you are, but you were a year ago. So try to recap that. I think there's an entire thing on my website about i, for, and siden, and with some videos and some quizzes and stuff. Apart from that, it was only pronunciation of Denmark. Denmark. You only have two syllables. Denmark. It sounded like you were a little bit going over to the Spanish sound of Dinamarca or something like you saying like Dinamarca, like a combination of the two. Again, it's not a big deal because everybody knows what you mean. That's the most important thing. But it's a little thing you can change to sound much better. Okay, exactly. Jeg synes, det var det. Det var sådan set det. Så hvad har jeg her? Indespil. I wanted you to choose an idiom. Vælg en idiom fra bogen og lave lidt skuespil. Gruppen skal gætte, hvilken idiom du har valgt. Ja, selvfølgelig har vi ikke downloadet bogen. Jeg ved ikke, om jeg kan sende her i chatten. Lad mig lige tjekke, er det muligt? Jeg tror faktisk ikke, det er at sende filer. Lad mig se. Må man? Nej, jeg tror ikke, man må. Så måske kunne vi bare vælge en af idiomerne fra klassen i dag. Ikke også? Så jeg kan starte. Jeg giver et eksempel. Og sidste opgave, vi har. Så jeg skal lige tænke mig om. Hvad skulle det være? Okay. Måske
Jeg laver det her. Skal jeg have lidt plads? Okay, så. Stå op for fanden har sko på. Sådan, perfekt. Yeah. Sko på. Stå op for fanden får sko på. There I would not say before he has them on, but before he gets them on. Gets them on. At få, ja. Så stå op for fanden får sko på. Sådan. Catherine, måske kan du lave et eksempel så? Ja. Sådan. Det skal vi se. Miau. Perfekt. Pedro, kan du huske idiomen? Det var noget med, når man shopper. Kan du ikke huske det? Det er okay, fordi vi kunne nævne det meget hurtigt, men det hedder at købe katten i sækken. At købe katten i sækken. Kan du huske det nu? To buy the cat in the sack is like when you buy something that's just bad. You think you're buying something good, you get home and it's falls to pieces, it's a piece of shit. Or it's not even what you thought you were buying. Yeah, vi siger på engelsk to buy a pig in a poke. You say I've never heard that before actually, but yeah. It's happened to me a few times. For example, jeg kan huske, jeg købte en DVD faktisk, sjovt nok. Men da den kom, så var det en falsk DVD. Det var ikke den rigtige, og det var ikke engang det samme billede, som var på hjemmesiden. It wasn't even the same picture that was on the website. Så jeg tænkte bare, jeg har købt katten i sækken her. Sådan. P, så er det din tur. Sidste eksempel. Kan du lave et eksempel? Kartofler, egentlig kartofler, men ik husker de accenten. I voel heel kartoffel. En healthy kartoffel, yeah, but you shouldn't tell us what it is. Yeah. Healthy kartoffel. See if you can choose another one. Think of one of the idioms that we had from today and try to do a little action or something so we can guess which one you're thinking of. I can also just scroll up and show you some of the ones we had. It doesn't matter. Why is it taking so long to scroll? Det er fordi jeg har zoomet ind. Undskyld. Ja. Sådan. Vi havde disse for eksempel. Sådan. Hvad hedder den, Catherine? Kan du tale? Gør det igen. At slå to fluer med en smæk. Et smæk. Ja. Og det er et smæk. To fluer med et smæk. To fluer med et smæk. Sådan. Perfekt. Dejligt. Jamen, så nåede vi det hele. Tak fordi I kom igen. Og tak, vi ses måske i næste uge. Samme sted, samme tid. Tak for i dag. God weekend. Tak for i dag. Så tak. Vi ses. Hej. Vi ses. Hej hej. Hej hej.